Hej og velkommen til Macintosh Podcast. Det er utroligt, at jeg stadig skal sige det på den måde. Apple Vision Pro har været ude i næsten en måned nu. På det her tidspunkt. I hvert fald i 3-4 års tid. Det er også næsten en måned. Det er sådan, hvordan man tager det. Så lad os prøve at snakke lidt om det virkelig er det nyeste nye, som Apple har fat i her. Til at starte med. Det er et mixed reality headset. Det er både VR og det er AR. Det er primært VR lige nu. Apple vil ikke kalde det. De kalder det spatial computing. Det er et VR headset. Lad os være ærlige. De helt kedelige detaljer. Klassisk. Du kan få det i en farve. Hvis det er klassisk. Du kan få den i 256 GB, 512 GB eller 1 TB plads. Inde i Vision Pro, der er både en M2-chip, som kender det fra Max, og så er der også den nye R1-chip, som skal være deres, jeg gætter på, det står for Reality, eller sådan noget den stil, som nok kun også kommer til at være i Vision headset. Der er en masse kameraer, både indvendige og udvendige, så at sige, primært udvendige, for at få det bedste billede af de omgivelser, du befinder dig i, og for at lave det her see-through, som de kalder det, hvor du kan se dine omgivelser, hvilket er ret fedt i bund og grund. Der er spatial audio, det er ikke høretelefoner, men det er små højtalere, der sidder meget tæt på dit øre, hvilket stadigvæk vil sige, at hvis du hører noget med dit Vision Pro headset på, så kan andre, der sidder ved siden af dig, stadigvæk høre det. Så det er ikke sådan, det er isoleret på den måde. Og så kører det Apples nyeste operativsystem Vision OS 1.0 lige nu. Og det kan vi snakke om lige om lidt. I selve æsken, hvis man køber det her Vision Pro, du får selvfølgelig Vision Pro, det giver sig selv. Så får du et cover til at dække selve headsettet. Du får 2 slags bands, som det hedder. Det der hedder Solo Net Loop, som er i alle promoerne, og så et, der hedder Dual Loop Bands, som bund og grund skulle være det bedste. Så er der selve batteriet, der er et light shield, der er en pusseklud, en potion cloth, og så er der USB-C-kabel og en opladerbrik, som nok det eneste Apple-produkt, der kommer med en opladerbrik ud over en Mac, selvfølgelig. Nu har det været ude i noget tid, og jeg er sikker på, at nogle af jer i hvert fald har fået set en masse YouTube-videoer omkring det her, fordi det er mega fedt at se. Og det virker fantastisk, fordi der er første gang, da det blev præsenteret tilbage i juni 23, der tænkte jeg, at hele den måde, du ligesom styrer Vision Pro på, ved at du bare kigger på tingene, du bruger dine øjne til at kigge, og så taber du bare dine fingre sammen. Jeg tænkte, det kommer ikke til at virke. Altså, der må være så mange ting i starten, hvor det bare ikke virker, og det ser ud til, at det rent faktisk bare virker, hvilket er fantastisk. Fordi der sidder kameraer uden på headsetet, der filmer det, der sidder inde i for at track din hånd, og så sidder der også 2 kameraer nede i bunden af selve headsetet, der holder øje med dine fingre, som har ret stort field of view, så de kan se alle steder. Så du behøver sikkert sådan række fingrene frem for at sådan røre ved det. Du kan bare sidde helt tilbage, læne dig tilbage, med fingrene i skødet, så at sige, og så bare prikke rundt, eller tabe, eller hvad man skal kalde pinch hele tiden. For hvis I vil se nogle videoer, MKBHD er fantastisk, eller så kan I få fat i Casey Neistat, der bruger det i en hel dag i New York, hvor han render rundt alle mulige steder ned i Subwayen og sådan noget. Det er en pisse fed video at se også. Og det der jo måske så virker, det er, at han havde et ekstra batteri med, for det batteri, der følger med, det er 2 timers batteritid, hvilket ikke lyder af meget, men hvad rigtig mange også har påpeget, så er det et tungt headset. Al vægten ligger jo på næsen, der er ikke noget bagved til ligesom at gøre det lige, eller noget som helst. Derfor så lyder 2 timer perfekt tid at have det på, for jeg tror, hvis du er nået 2 timer, tag det igen. Du kan selvfølgelig bare sætte den til opladen, så har du all day battery life, som Apple kalder det, eller som vi andre kalder det, en ledning i væggen. Og jeg tror også mange af jer har set, at med Vision Pro, så kan man oprette det, der hedder Persona, som bund og grund er en, skal vi kalde en form for avatar, som scanner dit ansigt og laver en 3D-model af det. Indtil videre, så ser det ikke særlig fedt ud. Altså det er meget, det kan se realistisk ud, men du kan sagtens se, det er 3D, hvilket, eller hvad hedder det, en model af dit ansigt, det er en avatar. Det er ret tydeligt. Der ser noget med håret, der virker mærkeligt. Men allerede nu, Vision OS 1.1 er allerede beta, sammen med en masse andet software i øvrigt. Og det virker allerede til, at der forbedrer de det allerede. Så om det er fordi, de ligesom har fundet ud af, at vi kan gøre det på en bedre måde, eller fordi at Vision Pro bare skulle ud,
men de havde ikke noget for personen 100% færdig, og så er det sådan en, ja, det må tiden vise. For det ser ud til lige nu, at Vision Pro bliver bedre, når Vision OS 1.1 kommer ud. Så om Apple måske lige skulle have bare givet det et par måneder med at rent faktisk udgive det kunne godt være. Jeg ser på lige nu, fordi udover at det er et klassisk VR-headset, og det er jo ikke et klassisk VR-headset, men det er et VR-headset i hvert fald, og så er der også AR, det er Mixed Reality headset, ikke? Så selvfølgelig du kan se film, der er rigtig mange film på iTunes, der understøtter 3D lige nu. De arbejder sammen med Disney Plus om det, så der er rigtig mange film derinde. Det der er med det er, at på app-siden, og det hænger sammen med alle det her film og sådan noget, der skal udviklerne nu lave deres apps om til at virke på Vision OS. Det er et nyt styresystem. Du kan godt køre iPad-apps på dem, så længe de også er optimeret lidt op, men det kan du godt. Dog, så har både Netflix og YouTube valgt ikke at lave en app lige nu, fordi de lige vil se, hvordan hele den her platform, ligesom, om den får socialt eje, før de vil lægge pengene i, og kræfterne i, og rent faktisk udvikle en speciel app. Det er selvfølgelig lidt en nedtur på en eller anden måde, at allerede det mangler. Du kan stadigvæk gå på Safari, og så køre Netflix og YouTube, så det er slet ikke, fordi du slet ikke kan se det, men en decideret, eller både en decideret og en specifik app til både Netflix og YouTube havde været fedt, men det er måske også svaghed nu. Det er både det første produkt, det er det første, altså det er stadigvæk 1.0 softwaren, og ja, må ikke det bliver bedre fremadrettet. Men det fede er trods alt, at det ikke kun er Vision OS apps, men du også kan køre iPad apps. Selvfølgelig så mangler der nogle elementer i det, men på samme måde som du også kan køre iPhone apps på din iPad og på din Mac. Det virker, men det er ikke altid det lige så fedt. Så med den som et entertainment headset, så giver det super god mening. Det er jo et headset, som det kun er dig, der kan have på, så det er jo du kan ikke dele det med venner. Du kan ikke holde filmaften med vennerne, og så have det på, og så får du i hvert fald ikke flere venner, kan man sige. Eller så mister du måske dem, du har i forvejen. Så det er der, men det der burde være det bedste, og som Apple virkelig har reklameret med til det her nye headset, det er arbejdsflowet, man kan have med det. At du kan tage din Mac-skærm, og så poppe dem op i lige så stor størrelse, som du har lyst til, samtidig med, at du stadig kan arbejde med andre vinduer rundt omkring. Det med andre vinduer rundt omkring, det er så andre apps, vel at mærke. For du kan kun have din Mac-skærm i et vindue. Du kan ikke have flere skærme eller noget som helst der. Der er stadig kun et. Du kan gøre lige så stort du vil, eller lige så lille du vil, men du kan ikke have flere på en gang, hvilket er lidt trist. Og det er måske også noget, så vidt jeg ved, er det ikke noget, der bliver opdateret i Vision OS 1.1, men måske kommer det Vision OS 2 eller sådan noget, og så kan man rent faktisk få det. Så som jeg ser Vision Pro lige nu, og specielt, og det giver måske meget god mening, at det hedder Vision Pro, og ikke bare Apple Vision eller Vision Air, men det er Vision Pro, og jeg har sagt det før, det skal være et arbejdsværktøj først og fremmest. Og så er det meget rart at kunne sidde og se en 3D-film derhjemme, eller bare se en almindelig film i 4K på en større skærm, kan man kalde det, ikke? Imens man sidder og hygger sig. Det er så hyggeligt. Men det er til arbejdssituationer først og fremmest. Det er klart det, jeg tror, at der virkelig skal lægges vægt på. Og det kan godt være, at Apple de måske er reklameret med det, men de mangler måske også at rent faktisk vise, at det rent faktisk kan bruges på den måde. Det kan være, at det kommer til WWDC til sommer højst sandsynligt, hvor vi nok også kommer til at se, at der bliver lagt mere vægt på det. Det tænker jeg virkelig, at det er, der skal lægges vægt, lige meget hvad. Og så er der jo, vi kan godt kalde det for elefanten i rummet, fordi du kan oprette de her personer, og dermed få en avatar, så betyder det også, at Vision OS og Vision Pro jo scanner dit ansigt, og dermed også scanner dine øjne, og gør det her det her eyesight, som de kalder det. Hvor at hvis du sidder enten og arbejder eller ser en film, og du har lukket alt af, fordi du skal koncentrere dig om det her, så er der lidt blå flimmer på skærmen, så folk udefra kan se, at du sidder med noget. Hvis de kommer op til dig og gerne vil snakke med dig, så dukker de op, og dermed så dukker dine øjne også op på Vision Pro headsetet, så de kan se dine øjne. Ideen er jo fantastisk, at selvom man har det headset på, så kan man stadig se hinanden. Man behøver ikke at tage det af for at lige hurtigt give en besked eller snakke sammen, ikke? Det der bare er med det, på samme måde som at de her personer, der er stadig nogle ting, der bare ikke fungerer.
Så de her øjne, det ser simpelthen for dumt ud. I alle reklamerne og i alt promomaterialet, Apple de har udgivet, der ser det fantastisk ud. Det ser så realistisk ud. Det gør det bare ikke i virkeligheden. Og igen, så har Apple sagt, at de er i gang med at udvikle på visionOS 1.1, at det bliver bedre igen og igen. Men igen, der virker det også som en ting, som ikke var færdigudviklet, men Apple ville bare gerne have det her headset ud nu, i stedet for lige at bare give det til marts, måske april måned. Men igen, det er klart en feature, som, og man kan sige, at det her headset skal kunne mange ting, men det er klart, det er en af de bedste features, og klart den, der skulle virke med det samme, og ikke være på den her måde. Fordi det der adskiller Vision Pro fra de andre VR-headsets, og Mixed Reality også for den sags skyld. Og her til slut, bare, det ved I nok, men bare for en god ordens skyld, at Vision Pro er kun tilgængelig i USA indtil videre. Der er rygter om, at det snart kommer både til Canada og Australien eller andet den stil, og måske også til Europa i den året om. Det ved vi ikke endnu. Men indtil videre, så er det kun i USA, og hvis du gerne vil have Vision Pro i USA, vel at mærke, så koster det $3.499. Det er cirka 25.000 kroner. Om det kommer til at koste det i Danmark også, det er sådan lidt med taxes og alt sådan noget der. Det kan vi ikke rigtig omregne på den samme måde, men lad os bare sige 25.000 for det her headset. Det er sindssygt meget. Og så er der så den anden historie, der at der faktisk er en del, som har købt Vision Pro, men som så også har valgt at returnere det. Nogen, fordi de var ikke vilde med det, fordi det måske var for tungt på næsen og sådan noget, og andre, fordi efter de har prøvet at tænke, det kommer aldrig nogensinde til at bruge. Og den sidste er, hvis man ligesom kan se med det samme, det kommer ikke til at bruge, så klart, så returnerer det. Det giver super god mening. Det er ærgerligt, men det er også et rigtig godt vink til Apple, fordi det er klart, at Vision Pro, som det ser ud nu, sådan kommer det ikke til at se ud om 10 år. Det er klart, det er første generation, det kommer til at blive udviklet, og højst sandsynligt, at endgoalet for Apple, det er vel, at det bliver ligesom Google Glass i gamle dage, skulle jeg til at sige, det er bare 10 år siden også, som ligner rigtige briller, der bare virker med Vision Pro, der har vi Vision OS indbygget, og måske i kontaktlinser længere nede, ikke? Så det er klart, at en iPhone, kan du godt sige, har lignet lidt sig selv, den har fået lidt ændringer hister her, men Vision Pro kommer til at ændre sig rigtig meget igennem tiden, højst sandsynligt. Så det var bare en lille hurtig snak om Vision, eller hurtigt, det er det, som man tager det. Det var en lille snak om Vision Pro nu, når det er udkommet. Jeg skal ikke have det, af den simple grund, at det vil koste 25.000 kroner. Det har jeg ikke lige på siden af røv, altså, men jeg gad rigtig godt at prøve det. Og jeg er sikker på, som den tech-hund jeg er, som den tech-freak jeg er, at hvis jeg fik muligheden for at få det, eller hvis jeg lige havde de der 25 kroner, jeg lige fandt nede i kælderen, for jeg skal lige ned og tjekke faktisk, om der ikke ligger noget dernede. Men hvis nu jeg lige pludselig havde det, så ville jeg også købe det med det samme. Altså, without a doubt. Altså, det er, ja, og det er måske problemet med mig. Det er noget helt andet. Det kan vi snakke om på et andet tidspunkt. Men indtil videre, så tusind tak, fordi I lyttede med på den her podcast, på den her episode. Tusind tak for det, og så ses vi på et andet tidspunkt. Tænk anderledes.